Charger LN3. LN3-laderen er super fed, fordi den lader både LiPo og NiMH med op til 3 ampere, og det er super nemt. Lad os lige se, hvad der er i kassen. Et netstik mellem stikkontakten og laderen. Et laderkabel mellem laderen og batteriet. Et lille adapterstik, hvis du bruger Tamiya-stik. Og så er der selvfølgelig selve laderen. Lad os lige løbe laderen igennem lynhurtigt. Her bagpå, der har du til netstikket. Her om foran, der har du til ladestikket. Her på siden har du balanceporte, hvis du skal lade LiPo-batteri. Her har du en skyder, hvor du kan vælge mellem LiPo, LiFe og nikkelmetal. Så har du en lille display til status og en statusdiode. Og her foran, der kan du vælge mellem 1, 2 eller 3 ampere i ladestyrke. Nu vil jeg lige vise, hvor sindssygt nemt det er at lade et NiMH-batteri på den her lader. Jeg har selvfølgelig lige sat laderen i stikkontakten. Og fordi det er et NiMH-batteri, så vælger jeg lige NiMH. Så skal jeg vælge ladestrømmen. Vi anbefaler altid, at man lader med maksimum 1C. Det er det 4000 mAh batteri, det vil sige maksimum 4 ampere. Så jeg vælger egentlig bare de 3 ampere. Så skal jeg lige have ladekablet tilsluttet. Her har jeg et batteri med Tamiya-stik. Det betyder, at jeg lige skal bruge mit lille adapterkabel. Og så slutter jeg egentlig bare batteriet til laderen. Så lyser den rød her. Og så venter jeg bare på, at dioden skifter til blå. Det betyder nemlig, at batteriet er ladet op. Laderen kan også bruges til LiPo-batterier, så lad mig lige vise, hvor nemt det også er. Først så skal jeg lige have mit NiMH-batteri frakoblet. Og fordi det her LiPo-batteri har din stik, så bruger jeg bare ladekablet, som det er. Så skal jeg hernede på skyderen vælge LiPo. Og igen er det her et 5000 mAh LiPo-batteri. Maksimum 1C betyder maksimum 5 ampere, så jeg lader den bare stå på de 3 ampere. LiPo-batteri, der skal jeg have tilkoblet det her lille hvide balancestik ind i siden på laderen. Det skal man altså lige gøre lidt forsigtigt. Så forsigtigt tilkoble det, så for at vende det rigtigt. Og så er det sådan set bare at tilkoble det store røde DIN-stik. Vente på, at dioden skifter til rød, som betyder, at den lader. Og så kan jeg bare sætte mig over hjørnet og vente på, at den lyser blå. For så er LiPo-batteriet nemlig også færdig opladt. Lad mig lige forklare det her med maksimum ladestyrke. Det kan godt være lidt forvirrende. Maksimum ladestyrke betyder, at vi anbefaler, at man lader med 1C. Her har jeg for eksempel et 1500 mAh batteri. Og fordi laderen kan lade med 1, 2 eller 3 ampere, betyder det, at jeg må lade det her med maksimum 1,5, derfor bliver jeg nødt til at vælge 1 ampere på laderen. Her har jeg til gengæld 2200, det kan jeg lade med op til 2 ampere, så tager det lige lidt over en time at blive færdig opladt. Her har jeg et kæmpestort 7500 mAh. Laderen kan selvfølgelig ikke lade med 7,5 ampere, som er batteriets 1C ladekapacitet, så jeg vælger bare 3 ampere, så tager det lidt længere tid om at blive ladet op, men så kommer heller ikke noget galt. Laderen er super god. Men du skal altid have respekt for batterier. Det betyder, at du altid skal lade under opsyn. Så du må ikke lade, mens du sover. Du må ikke lade, mens du er i skole. Du skal være lige i nærheden. Rigtig god fornøjelse.